løg. Så der, jeg er helt vild med IQ, efter jeg lige så en af hans videoer med et softboard. Ja, en video er nok til at få mig på hans kanal. Ja. Okay. Jeg vil lige prøve at synge en eller anden sang. Er det ikke bare den samme sang, som der var en, der skrev til mig? Okay. Men den har jeg selv skrevet. Nej, det har jeg ikke. Jeg har kun skrevet det der. Okay. Han skriver... Jeg har ikke nogen penge. Hvad vil du gøre ved det? Og så står der ikke mere. Jeg ved ikke, hvor meget klokken er, men jeg stod op klokken 5, så jeg er måske fucking fedning træt. Oh my god. Jeg er fucking fedning. Fuck, jeg ser latterlig ud. Prøv at se, hvad jeg har fået. Fuck, den er for stor, mand. Okay, jeg kan godt have den på, hvis jeg gerne vil det. Nu passer den bedre. Den kan den godt. Nå, men jeg vil så bare sådan, vise nogle af mine ting frem. Som, ja, eventuelt det her. De her rulleskøjter, som jeg så en anden dag. Det er derfor, det er en god idé at følge min kanal. For en eller anden dag, så vil jeg... En dag, hvor jeg har fundet den anden, så vil jeg bruge dem her. Det skal være noget med, at der kommer lys. Ja! Så kommer en lys, når man ruller sådan. Og jeg har kun én gang prøvet det. Det er fucking svært. Jeg har aldrig rigtig haft lykke med sådan noget. Ligesom rulleskøjter og sådan noget. Det har jeg aldrig rigtig haft lykke på. Så, altså cykle, det er jeg god til. Men sådan noget med løbehjul og skateboard, så... Prøv lige at forestille mig på et softboard. Hold kæft, mand. Det er sådan... Nå. En mundharmonika. Anyway. En pistol. Haha. Den er det opbakker. Fuck, der er noget galt med den her. Nå, men det jeg egentlig ville vise, det var den her super fede hat, jeg har haft i flere år nu. Oh yeah! Altså, det er super sådan fed, altså, jeg kunne fandme godt sælge noget stort lækkert fyld. Okay, jeg er lidt en grinefrans. Fuck, grinefrans. Det er simpelthen ikke længere. Nå, men jeg vil så tjekke det her nye spil. Det her helt vildt nye og moderne spil. Det har været min fars. Og han er jo gammel, så det håber jeg ikke, han ser den her video. Jeg håber virkelig ikke, han ser den her video. Han er lidt gammel. Okay, den her video. Altså, det bliver fucking svært at uploade den her. Det kommer til at tage cirka et år for den uploadet. Prøv lige at se. Det er fordi, jeg uploader en selveste på YouTube. Så vi begynder bare. Okay. Det er et spil. Det er en lommeregner. Skal vi se? Hvordan fuck starter man den her tingest? Der er nu ældgammel. Den er sådan 100 år. Mand, den er gammel. Så skulle de bare se de nye, jeg har. Prøv lige at se den. Fuck er det? Okay. 9 plus 1
Det ved vi godt, hvad giver, men skal vi lige se, om den ved det. Der står jo ikke engang... Nå jo. 10. Okay, det dur. ...99.999 plus 3 lige med 100.000. Wow. 100.002. Sådan kilo mave. Okay. Så ved vi da det. Jeg kunne sikkert også godt regne det ud. Men jeg har faktisk, altså jeg ved godt, at jeg ikke har været YouTuber i så lang tid, og jeg håber virkelig, at I vil følge mig. Det vil være min drøm. Jeg er mega glad for det. Jeg elsker bare, at man kan gøre det her. Na. Okay. What the fuck, hvad er det, jeg laver? Wow, hvorfor gør jeg det? The fuck, det sidder fast. Ej, det mener du ikke, sagde jeg lige. What the fuck, det sidder fast. Tus. Selvfølgelig sidder det fast. Okay, hvad giver E plus E? Jamen, det er fandme nemt. Det er ikke særlig nemt at sige, men det står her. 5 punktum 4, 3, 6, 5, 3, 5, 6, 9, 2. Og E, det betyder, at der ikke er noget tal for det, så det er rigtig fucking meget. Det er lidt hyggeligt, hvis folk det ved det. Nej, I får ikke min hemmelige opskrift. Jeg kan heller ikke tage mig seriøst med det her overskæg, det er. Men det passer godt til den stemme, jeg laver. Hvis det bare havde været det med. Men når en gang til fastelavn var jeg olieshaker. Det gik faktisk rundt med en guldbar med taske og et fipskæg. Lige nu så Hitler. Nej, det gjorde jeg ikke. Men hold da helt kæft, mand. Der skal fandme meget. Nå, men vi ses!